Ja, hej igen alle sammen. Så er jeg endelig tilbage. Der er vist gået 14 dage siden jeg havde mit første indslag på min nye kanal, som jeg egentlig ikke ved, hvad jeg skal omhandle, men det kommer til at handle om et eller andet med, hvad der foregår op i mit hoved og hvad jeg oplever, og så får I altid en god historie til allersidst. Jeg er sådan kommet til at tænke på i dag, solen den skinner, og fuglen de synger, og temperaturen er 8-9 grader, fordi det er fredag den 24. Februar. Det er selvfølgelig ikke derfor fuglene synger, men det er fredag den 24. februar, og fuglene synger, og solen skinner, og jeg kan ikke rigtig finde noget negativt i denne dag. Men det er fordi, jeg har valgt at dele de ting, der sker op i 2 bunker. Der er en bunke med ting og sager, jeg ikke kan gøre noget ved, og så er der en bunke med sager, jeg kan gøre en hel masse ved. Og det, der jeg kan gøre noget ved, det skal jeg bruge al min tid og energi på. Det er håbløst at begynde at rode med alt det andet. For eksempel ozonlaget over Nordpolen, eller dollarkursen, eller problemerne i Grækenland. Jeg har ikke en pind at gøre det her. Men så er der en hel masse andre ting, jeg kan gøre noget ved. Jeg kan sørge for at få et godt liv. Jeg kan sørge for at være glad og positiv i min hverdag. Og en af de måder, jeg bruger, det er at stå kvarter og opføre alle andre. Så er jeg foran hele dagen. Det er da positivt, i hvert fald for mig. Måske ikke så meget for de andre, men i hvert fald for mig. Jeg tager lige en tår vand. I har et par historier til gode, fordi der er gået så lang tid, men jeg vil nu ikke brænde dem alle sammen af på én gang. Jeg vil nøjes med at... Nej, allerførst vil jeg fortælle om en oplevelse, jeg havde i morges. I kender alle sammen det der med, at man kommer lidt sent ud af sengen, og der er noget, man skal nå. Man bliver lidt stresset, og man snubler over alt muligt, og spilder kaffen, og brødet brænder på, og den slags ting. Og i morges der skulle jeg lynhurtigt have fat i et par sokker, og kender I så det, man får fat i et par sokker, man får den på, og så den ene sok, den har sådan et hul ude ved storetåen, og storetåen den stritter ud der, og sidder bare der og kigger fornærmet op på en. Og man orker simpelthen ikke at skifte, fordi for det første har man travlt, og man er heller ikke sikker på, at man kan finde et par andre sokker, der ikke er huller i, så man beholder de her sokker på. Og det jeg vil sige med det er bare, at sådan et par underbukser har jeg fået på i dag. Og jeg tager en lige glas vand. Men den historie, jeg vil fortælle, den er med Bruno. Jeg har valgt at kalde min gennemgående figur Bruno. Og han er til græsenkemand. Hans kone er rejsende. Blandt andet tog og busser. Og hun rejser meget rundt i landet, og samtidig hun er væk i flere dage i gangen, og så har Bruno jo det problem, at han ikke får noget ordentligt at spise, fordi han er ikke rigtig god til det der. Han kan dårligt koge en kælde vand uden brænde den på. Men han har så fundet ud af, at der ligger den her lille restaurant, som I sikkert kender fra min forrige historie, den med den halvgrillede kylling, og der kommer han så ned og bestiller, hvad han nu har lyst til at bestille. Så er der den her dag, hvor han kommer der ind igen. Han er kommet på god fod med verden, selvom han nu ikke kunne levere den her halvgrillede kylling. Og går der ind og sætter sig, og han kommer, whoopty, goddag, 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 goddag. Og hvad kunne du tænke dig at få at spise i dag? Jamen jeg kunne egentlig godt, det er egentlig meget længe siden jeg har smagt Villaen. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at få en portion Villaen, hvis det var muligt, med det hele. Med vildsovs og brune kartofler, asier og hvad der ellers hører til sådan en Villaen. Så må jeg desværre skuffe den. Men vi har ikke Villaen på programmet i dag, men de kan få en ganske almindelig tarmand, så vil de selv sætte isen lidt op. Der var en anden dag, jeg kom derned og skulle bare have en ganske almindelig kop kaffe. Og sige til Bruno, i dag skal jeg bare lige have en kop kaffe og gå hjem på. Jeg kom fra arbejde. Så skal jeg bare lige have en kop kaffe uden mælk. Så siger jeg, Bruno, vi har altså desværre løbet tør for mælk, men du kan få en kop kaffe uden fløde. Og der går samtidig lidt længe inden sådan en, den går op for en. Fordi jeg drikker ikke fløde, jeg bruger ikke fløde, og det kan I nok se hvorfor. Så 5 år gik slet ikke op for mig, jeg forlod bare etablissementet. Og sådan er det så meget her i livet. Jeg husker en gang, da jeg meldte mig ind, det er ikke enten et par måneder siden, jeg meldte mig ind på, jeg har altid været iværksætter, jeg har altid haft gang i et eller andet, jeg har aldrig kunnet se stille andet end
2-3 minutter ad gangen, så en læge vil sikkert give mig diagnosen ADHD, fordi den får alle lige fra de er 4 år og så indtil de er skindøde. Hvis det er sådan, at de ikke kan sidde stille ret længe ad gangen og ikke kan koncentrere sig om én ting, men skal have mange bolde i luften. Men jeg meldte mig ind på det her, et slags netværk, hvor der faktisk er over 100.000 medlemmer i dag, med folk, der har samme tendenser som mig, og samme lidenskab for at starte nye ting op. Og så bliver jeg spurgt om, hvad er den mærkeligste ting, du har på dit kontor? Og jeg tænkte, ja, hvad skal jeg sige? Jeg har en elefant. Altså selvfølgelig ikke i naturlig størrelse, og jeg har et pindsvin, og jeg har nogle delfiner. Så kom jeg til at tænke på, jeg henter den lige til jer. Jeg har den her. Den er sjov en. Det er en, min søn, vores søn, har lavet, da han gik i 1. klasse. Og den er lavet i læder. Keramik. Den har ring i øret, og så er hjernen blotlagt. Jeg har ikke sådan rigtig tænkt på det i mange år, men altså, da jeg så fandt ud af, at det var den mærkeligste ting, jeg havde på mit kontor, så kom jeg til at tænke på, hvad delen er det, der er gået igennem den drengs hoved, da han har lavet den her. Fuldstændig vanvittigt at lave en mand med blotlagt hoved, og han var kun 7 år. Det er 25 år siden. Ja, det kan man så godt tænke lidt over, hvad der er gået igennem hans hjerne. Han ved det ikke selv. Han kan ikke huske det. Han kan godt huske, at han lavede den, men han kan ikke huske, hvad han tænkte mens. Og sådan er det så meget. Jeg tager lige et glas vand. Jeg tager lige en kop kaffe. Det er stærkt. Jeg tager lige et glas vand. Men jeg lover jer, der går ikke så lang tid, inden jeg kommer med et indslag mere. Mit mål det er jo at komme med et indslag hver eneste dag. Til at begynde med havde jeg jo bare troet, at det skulle være sådan for min egen skyld. Som en slags terapi for at få afløb for alle de her tanker, jeg har, og for alle de idéer, jeg samtidig får. Dem skal I nok komme til at høre meget mere om senere. Men I har altså taget røven på mig ved at være så mange, der har været interesseret i at komme ind og se på min kanal. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg siger, der interesserer jer, men det kan være min historie, det kan være, at jeg kommer med dagens gode råd. Og dagens gode råd i dag er, at det er altså ikke så galt at være egoist. Indimellem skal man være egoist og uselvisk. Fordi hvis man ikke er det, så kan man ikke være noget for andre. Jeg har den indstilling til livet, at efter mig selv kommer alle andre først. Det er ikke så galt. Og så kan folk sige, at man er egoist, og de kan komme med nedsættende bemærkninger, men det er den rigtige form for egoisme. At gøre noget for sig selv først, og så kan man gøre noget for andre. Det er umuligt at hjælpe andre på et underskud. Det var dagens gode råd, og jeg ved, I får en helt fantastisk dag. Og i morgen bliver endnu bedre. Hej. Jeg tager lige et glas vand. Jeg tager lige et glas vand. Ja, den må lige gøre det. Så er jeg fuld. Nu skal jeg ikke have mere at drikke.